Bare en enkelt. Kæft, det lyder som sådan en hel okse. Øj, vrinsk kan du heller ikke. Det er ligesom resten af familien. Det er kun jeres mor, der kan vrinske. Det var vist meget godt at komme herind og løbe en tur. Og når han lige er færdig med at galopere rundt, så er det på lidt træ. Måske. Og så bare sådan lok stille, eller ja, ikke jagte, men sådan lige lidt forsigtigt lokke ham lidt fremad. Kom. Bra. Kom.